Man skal tidligt op, hvis man vil følge med Bering og Søgaard. Jeg står op 34, og det er stadig mørkt udenfor. Vi har oplæg i Frederikshavn kl. 8.00, og det skal nok blive godt. Hej Kat. Hej Kat. Hej. Hvor skal vi hen? Vi er en tur på vej mod Frederikshavn, hvor vi om time gik et oplæg på Frederikshavns erhvervsråd. Der bliver omkring de 30 personer i små selvstændige virksomheder, vi skal give et oplæg for. Og så derefter smutter vi lidt mere sydpå til Nordens Paris, Aalborg, dejlig by, hvor vi skal give et oplæg på UCN, skoleelever. Og så smutter vi så en tur hjemme af igen til Aarhus. Are you ready? Jo, det tror jeg. Det håber jeg. Vi er så friske. Super. Hvad med dig, Jeppe? Jamen, jeg synes, det er en genial idé at have tidlige morgenmøder, fordi så er man sikker på, at man står op, når man har en aftale med nogle andre. Så skal man ikke kun holde sig selv ansvarlig, og det er sgu meget rart. Så i processen, så har du en god chance for at vinde i livet, fordi livet er en proces. Så det handler ikke om at komme til slutdestinationen hurtigt nok, vel? Nej, nej, det er jo lidt nok bedre. Ja, det skulle gerne være det jo. Nå, men jeg tænker, at det er 100 så lærte stykke. Perfekt. Det er godt, tak for nu. I måde. Nu skal vi holde oplæg for en lille gruppe af studerende her på UCN i Aalborg. Tak for det. Det kommer til at handle om deres selvbillede. Har du hørt om det? Et selvbillede. Har du ikke det, Anders? Det er måden, du ser dig selv på. Så hvis du kan ændre dit selvbillede, så er du også i stand til at forbedre dine resultater. Uden at få mere viden. Wake up, crank up, master.
We are but a conscious mind. So beautiful, isn't it? Constantly interrupted by physical input. Physical input from the vessel, which is our body. A body which our consciousness cannot live without, or so I am to believe. What would the limits be if these interruptions would not occur? Imagine the unimaginable. Such a task seems impossible. An apple that talks, a flying steak, a man made entirely out of wood. This I can imagine, and much more. These are puny examples of imagination. Take your time, let it manifest in thought. What could life not be? My mind has stopped. The process has ended. Imagining the unimaginable. It is beyond me, beyond my mind, beyond comprehension. Please, take me there, to the unimaginable. Vi har lige afsluttet vores seminar på UCN, hvor der var en pige, som sagde sit mål højt. Og det, der var besynderligt ved det, det var, at alle hendes venner og hendes familie, de gjorde nar af det eller grinede af det og sagde, at det ikke kunne lade sig gøre. Men hvis man stopper op og tænker over det, så giver det ikke nogen mening, at folk ikke skulle støtte en. Fordi de har et ønske om at forbedre deres liv, og det gør vi nar af. Så du skal være din egen største fans, og derefter skal du finde en masse andre folk, som støtter dig og motiverer dig i forhold til at nå dine mål. Jeg håber, det er inspiration til at gøre noget ved dig og dine mål. Tak fordi I følger os. Vi glæder os til nye udfordringer.